Prøv at tjekke dernede. Hvis du holder frem, så holder jeg her. Hold det der. Nej, du holder der. Okay. Han har længere frem, har bag. Jeg har igen bag. Der. Hold ham. Skyd med, skyd. Pas på, han kom herindefra nu. Han skød derindefra. Vi er frem. Må man komme bag dem der? Han er god, ham der. Nej. Han er ramt. Fint, han er ramt. Er I klar på det, Run? Run, bitches! Kom. Hold kæft. Jeg har kun et mærke tilbage. Du kan låne mig. Kom nu bare. Skide godt. Så har vi lavet noget? Ja, flader ned. Ind ad døren i midten. Du rykker venstre, ja. Ryk venstre, I to. Ryk venstre. Okay. Nej, du tjekker. Jeg rykker den over. Mark, ind ad døren, gutter. I løber hver sin vej, Jeg har der. Hier. Hvorhen? Over bag højen. Skal I med ind, inden vi lukker døren? Ja, luk døren. Afvent, jeg skal lige Niklas? Kom. Jeg fik lige ham, der står derovre mellem de der poser der. Vi skal have tappet nogle af dem her. Er spillet slut, eller hvad? Nej, de har bare lige fået at vide, at de har lukket vores sprung. Okay.